Vågn op, din slyngel! Hvem i alverden er du? Jeg er kaptajn Grøn. Jeg kommer for at sige, at du skal huske at slukke dit lys, mens du sover. Og du skal huske at skifte pærer, så de bliver miljøvenlige. Ja, men jeg er mørkeradet. Det er lige meget. Skal du lære det? Hvad helvede? Du skal ikke kaste flasker ud i naturen, dit miljøsvin. What? Hvad? Så skal jeg til hækling. Jeg er godt nok kun 500 meter væk. Men jeg hader fandme at cykle. Nå. Dit miljøsvin. Husk at tage cyklen en gang imellem, i stedet for at køre så langt og spilde alt det CO2 ud af atmosfæren. Hvor kommer du fra? Prøv kødfri mandag! Det er torsdag. EV-avis 2030 og Sluk elektronikken. Hvad er det? Hvorfor har du ledningerne slået til, når der ligger noget i? Bruger det strøm? Ja, miljøsvin. Undskyld. Kom tilbage.